Snestorm, en julekalender på 24 afsnit af Martha Skov. Det er så 23. december i dag. Aljan førte an med Raijin lige bag sig, og Maja nogle skridt fra dem sammen med Lopis. Den store hund knurrede og fik Aljan til at fare sammen med et sæt gang på gang. Aljan førte an og gik lige ud som efter en usynlig tråd. Han drejede og drejede, og snart mistede Maja al fornemmelse om, hvor de var. De kunne ikke se igennem det tætte mørke, og Maja gik med udstrakte arme for ikke at vakle ind i en stalaktit. Pludselig råbte Aljan, så det rungede igennem gangen. Trappetrin! Maja opdagede dem også, ved at snuble over dem. Lopis greb hendes kortærmede bluse med kæberne i sidste øjeblik. Hun kom fortumlet på benene, klappede Lopis på hovedet og så ekstra godt for, når hun trådte op af, når hun gik op af. Snart var de oppe i grotten, og Maja så sig omkring. Den kolde, fugtige grotte havde været hendes hjem, da hun ikke havde vidst, hvem hun var. Hun rettede ryggen. Nu vidste hun, hvem hun var. Vinterhjælperen Leiska. Derfor var det hendes pligt at få fikset de fejl, og derfor var de på vej mod grantræet. Snestormene kom, fordi hun ikke huskede, hvordan hun skulle betvinge dem. Maja havde jo set de blå slanger forsvinde ind i træet, så hun burde kunne finde sin evne der. Men hun så jo også en af dem forsvinde ind i sig selv. Det havde sørget for, at hun kunne komme i forbindelse med sin mor og sig selv. Hun så sig omkring og smilede. Hun havde været længe nok i den grotte, til at hun kunne finde vej med lukkede øjne. Lopis luntede med hende igennem grotten, og de gik sammen mod åbningen. Raijin holdt godt fast i Aljan, der virkede så ufatteligt lille og grå. Maja håbede, at snevæggen var væk. Ellers ville de nok ikke kunne komme ud, og i så fald vidste Maja ikke, hvad de skulle gøre. Da de kom op til grotteåbningen, der stadig havde lidt sne, men ikke meget. Da de alle sparkede mod det, kunne de let komme ud. Udenfor stod grantræet. Det var så stort og hvidt, men den indgød ikke længere en følelse af tryghed. Nu huskede hun sandheden om det. Maja så for sig igen og igen, hvordan Raijins far fik blå slange om sig og grinede manisk. Hvordan hun blev skubbet over trætoppene og snestormen, der startede, og hvordan hun ikke kunne finde ud af. Hun tvang sig selv til at tænke på noget andet. I stedet fokuserede hun på træet. Det hvide græn, vidste hun nu, var fra hendes vintermagi. Den enorme højde vidste hun dog ikke hvorfor. Hun blinkede overrasket, da hun så noget røre på sig bag stammen. Lopis knurrede. Aljan vristede sig fri af Raijins greb og løb over til træet, hvor snærende grå væsener kom frem. Lange, spidse tænder var blottede, og de pelsklædte væsener kom tættere på. Maja rystede, og alt skreg i hende på at løbe væk, men hun kunne ikke. Ulve. Tanken lammede hende. Lopis snærrede tilbage og blottede tænder. Raijin stillede sig ved siden af Maja, og selv med flere centimeters mellemrum, kunne hun mærke hans rystelser. Hvad skal vi gøre, viskede han, og fumlede ved sine fingre. Ulvene kom tættere på, og så brød en af dem ud i et hyl. Aldrig havde Maja hørt en så rædselsslagende lyd. Den fik hendes muskler til at miste deres kraft, og hendes knække efter, så hun landede i den kolde sne. Med det samme løb ulvene mod dem med højligt knurrende og aggressiv bjef og omringede dem. Alle som en knurrede de, og fik selv den enorme hund Lopis til at pive. Dens ravgule øjne faldt på den chokerede Maja, og den rankede ryggen. Den begyndte at gø, og det fik Maja ud af chokket. Hun så rædselsslagende op på den og greb fat i dens pels. Nej, Lopis, stop nu. Det er ikke en god idé. Nej, stop så, råbte hun, og hev hårdt i ham, så han væltede om i sneen. Han pev og lagde sig om hende og Raijin. Ulven spredte sig lidt, så en enkelt passage var åben, og i den trådte Aljan frem. Drengen så ned på dem med et koldt blik i øjnene, men Maja syntes, hun så en anden følelse blande sig med det. Men han så væk, så hun var ikke sikker på, om hun havde set rigtigt. Ulvene hylede, men Aljan slog en hånd ud mod dem, og de stoppede med en klynken. Du har altid været så perfekt. Når din mor var vinterhjælper, hvem var så i tvivl? Selvfølgelig skulle du følge din mors fodspor. Og den lille drømmer fulgte rundt efter dig, som en kylling efter sin mor, snærede han. Men stemmen rystede og knækkede, så han var nødt til at rømme sig. Han gik ud på den anden side af sin ulvebarrikade, der lukkede sig i en tæt ring. Den lille drømmers far var så træt af sin søn, og voilà, sagde han med et smil. Ind kom jeg. Han gned sig med håndtaget, mens han talte, og da Maja så nærmere på det, så hun et lille armbånd af noget gråt metal. Hun havde ikke lagt mærke til det før, for han havde gået med ærmet over, men nu var ærmet revet op i strimler. Raijin fnøs. Jeg synes, du husker den historie lidt besynderligt, begyndte han med et skævt smil, men Aljan afbrød ham. Det kan godt være, men det kan vi gemme til senere. Du, Aljan pegede på Maja, min kære, skal bringe min herre tilbage. Maja spærrede øjnene op,
og minder om de blå slanger strøg forbi hendes indre blik. Nej, skreg hun og kæmpede sig bagud. Ulvene snærrede og bed fast i hendes tøj. Hun skreg og kæmpede for at komme fri. Lopis kom for at hjælpe, men resten af flokken overvældede ham. Til sidst var hun trukket, grædende og heksende op foran Adrian, der bare så på hende. Kom så, sagde han, og slæbte hende afsted i et godt fast greb af mig over armen. Det skal være nu. Han tvang hende hen foran træet og lagde armen over hendes hals. Armbåndet af metal brændte mod hendes hals, og hun gispede. Nu får du ham ud. Ellers går det meget galt for Regin og din hund, sagde han, og Maja nikkede, mens hun prøvede at holde tårerne tilbage. Hun strakte rystende armene foran sig, så håndfladerne pegede mod træet. Regin råbte, at hun skulle lade være, og Lopis klynkede, men hun var nødt til at gøre et forsøg. Hun lukkede øjnene og lukkede alting ud. Hvad var der sket der i mindet? Hun huskede følelsen og slog øjnene op. Hendes hjerte sprang slag over. Blå slanger bugtede sig over hendes arme, men de var tyndere end i mindet og langsommere. De bevægede sig ud i luften og samlede sig om træet. Maja prøvede at huske manden fra billedet, og slangerne bevægede sig hurtigere. Hun lukkede øjnene og skabte det bedste billede, hun kunne af manden. Hvilken slags sko var det, han havde haft på? Svaret kom lige bagefter. Sorte læderstøvler. Hvordan hun skulle gøre, kom langsomt til hende, og det flød lettere og lettere for hende at skabe ham igen. Under det hele fik hun pludselig overhældt energi, så overvældende, som hvis hun havde stået under et vandfald. Så gik det endnu hurtigere. Hun slog hende op. Grebet slækkede som hendes hals. Alion vaklede bagud og faldt på knæ. Manden foran dem inspicerede sig selv. Sorte læderstøvler, brun barkud, grønt hår og brune øjne. Hans næse var lidt skæv, og der var hvide stænk i hans hår. Han så på Maja, der kun holdt sig på knæ med nød og næppe. Herre, jeg fik dig tilbage, udbrød Alion i nærbødig tone. Manden så på ham og knipsede. Drengen stønnede og tog sig til håndled, der hvor armbåndet var. Maja så ikke på ham. Hun kunne næsten ikke tænke efter al den energi, hun havde brugt. Hun følte sig på en gang så fuld af energi, at hun kunne løbe et helt maraton, og så udmattet, at hun kunne falde om, hvilket øjeblik det skulle være. Manden så på hende med et lille smil. Nå da, Leiske. Så fik du mig endelig ud, sagde han, og lagde en hånd på hendes skulder. Den sidste rest energi strømmede ind, og han slap for skrækket. Tag du din magi tilbage? Det kan vi ikke have. Med de ord stillede han sig foran hende med lidt spredt ben, parret og råbte. Ræb til tårer, ræb til had. Hvem har brug for fri og fred? Et ræb skød ud af hans hånd og bandt Maja. I det samme fandt hun om, bevidstløs. Det var så det 23. Hvis du gerne vil læse flere historier, så gå ind på martha.skov.dk.